Det her er et fordøjelsestestamente. Oh la la. Oh, fuck you gently. With a shark! Shark fucking! Welcome to sharkfucking.com. Humans fucking sharks. Nå, i dag, der skal vi jo selvfølgelig lave mad med kål. Jeg havde ikke rigtig tænkt på savoykål. Nu har vi fået savoykål. Det kan jeg godt lide. Vi har fået hvidkål, 2 hvidkål, og så har vi fået de her kartofler. Og så har vi fået grønkål. Altså, vi skal lave kartofler, som er nogle af mine yndlingskartofler. Og der er måske nogen, der synes, at det er en lille smule gak at gøre det her med de her nye kartofler, som efter sigende skulle være lidt som asparges. Det er sorten Dita. Hallo, det er Dita? Jeg har renset dem for ler og jord, og så har jeg egentlig bare børstet dem. Så der er stadig den her tynde lidt skal på. Og der skal du altså børste både morgen og aften, ikke? Ja. En af de ting, som jeg synes, der hører rigtig meget til her i disse lidt kølige tider, det er hele den række af krydderier, vi har stående herovre. Og det, som jeg synes, der er rigtig fedt at se, det er, at vi kigger her ind i snittet, at den er fast hele vejen igennem. Flot snit. Altså, hvis man slår på en kartoffel, og det lyder som om, man slår på en pakke vat, så er man ude på skråplan. Så, Jeg vil gerne lige sige noget. Ja. Vi er jo tilbage i det originale... Altså, det danske køkken har jo taget en revolution af alt muligt mærkeligt. Ja. Men nu er vi tilbage i rødderne. The original shit. Kartofler, kål, som mormor lavede det, ikke? 100. Det var bare det. Vi giver den lige noget lidt ekstra at leve af, så den får lige lidt hele sorte peberkorn. Og der pimper du igen kartoflerne, og det elsker jeg. Det gjorde du også i sæson 1. Yes. Det er du god. Hele sorte peberkorn, og så får den lidt hele korianderfrø. Og Bum, bum, lum, rastafari, tingeling. Og jeg synes også, jeg havde nogle laurbær. Ja, da, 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 da. Ja, den får lige et par her. Nu er det nogle vaskeægte, gode, store laurbær, vi har her. Så skal den set bare op og koge. Og så skal vi holde øje med, at de ikke koger ud, men det, ifølge Kalle kan man jo ikke det. Og når de så er kogt en lille smule, så skal vi til at gøre dem klar til at komme ind i ovnen, for så skal de stå, og så bliver de sådan helt sprøde. Og det gør de, fordi når de er kogt, som de nu skal, så tager vi lige og vender dem med noget smør, som vi har tilsat en masse af de her varme krydderier. Så det er det, vi kommer til now. Nogle af de krydderier, vi gerne vil have gang i, det er til stadighed korianderne. Vi har lidt chiliflager. Så har vi det her. Det hedder bukkehornsfrø. Prøv at dufte. nej! Ja. Hvor er vi henne? Jamen, vi er selvfølgelig i Mellemøsten, altså. Nu laver vi en lille krydderiblanding, som vi så vender op i det her smeltede smør og en lille smule olivenolie, og så vender vi de her kartofler lidt, og så rister vi dem kartoflerne ind i ovnen, indtil de bliver sådan helt sprøde og sådan varme og krydret, og så skal vi have finde på en eller anden dip, vi skal lave til. Og der er du en dippedut. Der er Dipsy Kings. Koriander. På lyt. Sådan. Og chiliflagerne i, dem kommer vi faktisk i til sidst, fordi de kan godt lide at burn, baby, burn. Og det må de ikke. Det må de faktisk ikke. Så bliver de en lille smule ubehagelige og lækker rode med. Og så har vi den her, som er oregano-frø. Så skal vi lige have dem her op og riste en lille bitte smavl. Så skal de grindes. John Travolta, kom ned fra den sol. Og hvad er det egentlig, der sker, når man varmer krydderier? Man har hørt så mange sige, jamen så rister du krydderierne for at få smagene frem. Og Det er faktisk rigtigt. det er faktisk rigtigt. At det, der egentlig smager noget, parfumerne i de her krydderier, de har tørret kerner, frø, som det jo er. Parfumerne er bundet til olierne i de her små frø. Og den olie bliver varmet op, og det vil sige, at så er det, at vi begynder at frigive de her smags- og duftstoffer i det, vi kalder de eteriske olier. Jeg har lyst til at komme timian i kartoflerne. Kom her, timian. Ja. Hvad er klokken? Den er 10, Jan.
Ej, hvor er det vildt, som det ændrer. Det er jo helt sygt. Tager du puha? Nej, MD. Så må du skulle lige... Og man kan jo riste så meget, man vil. Det her, det er faktisk nok for mig. Og så er der sig selv gummivogn. Det ene er affald. Affald? Ja. Ej. Er det så vøj? Nej, hvad Det er så vøj, og den har egentlig været, den har været gravet op, fordi at jeg synes, at den kunne være sjov at tage med på julemarkedet nu her, fordi det er jo det er anden gangs høst, ikke også? Ja. Vi lader jo roden stå, og så skyder den igen. Ja. Så på alle mine kål der får jeg jo mange flere kål, så det her det er små nye skud på den, jeg har høstet morgen fra. Vil du smide det noget? Nej, men det er fordi, vi har en masse naboer, hvor de ikke har så meget foder længere til deres dyr. Så det her, det går til kør. Så må det fandme være rart at være cool i her. Ja. Ej, det dufter jo. Det er jo helt uden gødning, Simon. Selvfølgelig. Ja. Det er kærlighed og kildevand. Det, der er ved kål i Danmark, det er, at der er nogle mennesker rundt omkring, som har siddet og besluttet sig for, at fordi vi skulle købe det i supermarkedet, skal se pænt ud. Så når kål det overvækster, det vil sige, at saftindholdet ligesom gør, at de springer. Det kan også have noget med temperatur at gøre, men som udgangspunkt, så vil man sige, sådan et kål her, som i virkeligheden er en fantastisk kål, det vil folk i supermarkedet ikke finde ud af at købe, ligesom hvis der er et plet på et æble eller sådan nogle ting. Og det er simpelthen den dummeste opfindelse i hele verden, at vi ikke kan spise overvækstet kål, fordi i og med, at de overvækster er flækket, så er saftigheden og sprødheden i kålene, de er faktisk meget, meget, meget lækre. Men nu er der grønkål. Nu er der nemlig grønkål. Og altså ikke én eneste kål. Jeg lover dig. Og det er ikke fordi, at kålen ikke har været helt fyldt med hvide sommerfuglelarver. Og der har også været æg under. Ja. Men fordi vi har så mange forskellige insekter, så spiser de hinanden. Lige præcis. Og så kommer der nogen, der spiser æggene fra det, og så er der nogen, der spiser æggene fra det. Og ikke én har det været spist af, og det er hele sommeren. Og så er vi jo sådan nogle krampagtige væksthusejere, der prøver at leve den grønne stil og køber rovmidler i dyre domme for at få... Ja. Og så prøvede jeg faktisk i år, fordi alle mennesker sagde, at jeg ikke var rigtig klog, det havde ikke noget med det at gøre. Det gav ingen mening. Så min palmekål, dem gjorde jeg så rene, så de stod fuldstændig rene. Og så? Fordi så tænkte jeg jo, at nu får vi jo se, og jeg var simpelthen så bange for, at der ikke var nogen, at de slet ikke blev spist. For jeg tænkte, så er det jo løgn, det jeg siger. Så jeg var simpelthen så glad, at de bare var spist ned alle sammen. Og så lod jeg ukrudtet komme op i dem, og så har der ikke været en eneste dyr i dem siden. Ja, naturen vinder. Naturen vinder. Ja. En af årsagerne til, at vi går herude skidt, selvfølgelig for at få noget god karma. Men det er også fordi, altså nu har jeg jo været nede på den anden gård, ikke? Det her med, at jeg kommer jo ind fra en madbaggrund, som hedder, at vi skal få alle mulige ting ind ad døren i køkkenet, og så bruger vi utrolig meget tid på alle de her råvarer, for at få det til at blive så forædlet som på en eller anden mærkelig måde. Og når man står med sådan en her, så har naturen forædlet en grad, som vi som mennesker aldrig nogensinde kunne komme fucking i nærheden af at gøre. Så derfor er vi hos Gitte, fordi at vi skal have fat i nogle råvarer, som er fuldstændig særegne, lækre i den her vintersæson. Så kan man snakke om klimakrisen så meget, som man vil, men der sker altså også nogle andre ting i forhold til, hvad vi kan tilvejebringe af forskellige afgrøder på det, der hedder friland. Altså ikke i væksthuse og bare med kærlighed og kildevand. Og så behøver man faktisk ikke at gøre særlig meget ved det, før man har noget mad, som er fuldstændig fantastisk lækkert. Det hele er startet med mennesker, ikke? Mm. Hvor du så noget i nogle mennesker, som andre ikke kunne se. Eller andre prøver på at rette dem ind, eller hvad. Og så sætter du dem fri, og så blomstrer de. Ja. Og det er det, du så også gør her. Det er det, jeg også gør her. Ja. Det er en stor blomsterbuket. Ja. Og det er det. Og det gør noget ved os alle sammen. Altså det der med at se, det der med, at vi står nu her lige efter jul og begynder at lave planterne fra frø. Ja. Og så bliver de til noget. Og så kommer der nogen, som synes, det er godt. Altså bare det. Så skal de sættes i jorden. Og samtidig så høster vi på det fra sidste år. Så får de smagt. Altså noget af det bedste i hele verden, det er jo marven inde i en pore, der er gået i stok. Ja.
Altså, det er jo fuldstændig fantastisk. Det er det der gule noget, som folk siger, man skal skære væk. Jamen, jeg har aldrig nogensinde smagt noget så godt i hele mit liv. Jeg kan jo bare gå med sådan en pore, der er så lang, man kan snart ikke nå derud. Og med blomster på? Nej, men blomsten, den må ikke blomstre. Nå, okay. Den skal, når poren, den står med knuppen, ja. så høster du den. Så skærer du den over, så kan du se maven indeni. Og så skræller du den bare ind til maven. Og den marv, Simon Juhl. Ej, for helvede. Jamen, det drømmer du slet ikke om. Nej, det gør jeg faktisk ikke, men det skal jeg da. Og jeg har jo her i sommers, altså, det er jo så jeg, altså, det er uden pis. Men jeg kan jo gå på min, altså, jeg har haft en hel mark herom, den kommer vi til at se, når vi kommer til kartoflerne. De står der stadigvæk. Men først så er de porer. Ja. Så bliver det næste år. Så går de i stok, så spiser vi stokken. Så går de i blomst. Og det er jo et kæmpe stort liv af biodiversitet. Ja. Altså, når jeg står derinde, og porerne er lige så høje som mig, og der er bier og insekter og rådyr og harer og over det hele, inde i det her vildnis. Og der står man bare med kamilleblomster og med alt muligt andet. Jamen, helt inde i knoglerne bliver jeg lykkelig. Det er jeg forstå. Gitte? Ja? Jeg har en her, vi kan tage. Prøv at se. Jamen, se her. Så kan man se her. Så ser den jo sådan her ud udenpå. Og så er den sådan lidt smattet her, hvor den også er gået lidt, der er fået lidt rød her. Men når man kommer ind på den her, den her, den vil være så fin at få med. Den tager vi. Vil du gøre det? Ja. Og så driver der lidt vand ud og sådan. Men ligegyldigt hvad, så vil vi kunne få noget af den her. Og hvis vi åbner den op, og vi ikke kan gøre det, vi har tænkt at gøre med den, så gør vi noget andet. Så salter vi den. Så fermenterer vi. Så gør vi noget andet. Det bliver pissegodt. Så kan vi tage fat i det, vi skal lave med vores hvidkål. Og prøv lige at se en mofo, vi har her. Og der er jo de her blade udenpå, som dem er vi ikke så interesseret i. Så dem tager vi lige af. Og så skal vi også lige huske, når vi skærer i hvidkålen, og tjekke efter, at der ikke lige er en lille orm. Mest fordi, at det her det er en ret, som vi skal spise som grøntsagsret. Og der er jo sikkert nogen, som vil sige, jeg spiser ikke kød. Og så skal du da blive fri for en kål. Vi skal have en stor, tyk skive kål. Og de her ting, vi skal af, den bruger vi selvfølgelig til noget. Ej, prøv lige. Maskjern. Sådan her. Prøv lige at se et flot stykke hvidkål, vi har her. Det er altså naturen, du. Nu har vi jo vores kål her, og jeg vil faktisk tilberede kålen like this. Til det, der skal vi bruge en pande, som kålen kan være i. Det ser meget fornuftigt ud. Der er næsten ikke noget lækre for mig end stegt kål, men kål, som sådan er stegt, sådan så det karamelliserer. Ja. Så det kan vi jo egentlig kun gøre ved at stege den lige så stille, og vende den lige så stille, og så faktisk bage den færdig i ovnen, sådan så den er færdig. Vi taler ikke om sådan noget med, der skal være lidt bid i kålen og sådan. Nej, den her, den skal være bagt fuldstændig igennem. Og det kommer til at blive sådan en ret, hvor man siger, at der er kål nok til 4 mennesker eller sådan noget. Og det kommer måske til at falde lidt fra hinanden og brænde oven på toppen. Og Dragon. Mit kød brænder. Okay. Fedt at gøre det igen. Jeg må ikke idiot. Olie på. Og det er... Ja, det er Sverigesolien. Den er fuldstændig neutral. Veto-olien. Hold kæft, for går det godt, det her, mand. Nej. Der er nogle ting, som passer usandsynligt godt til kål. Af krydderier, af tørrede krydderier. Og en af de ting, som jeg synes, der passer vanvittigt godt til kål, det er karry. Vi kommer ikke karryen på sådan lige nu. Det venter vi en lille smule med. Nu skal vi bare have det her op og stege en lille smule og blive rigtig, rigtig gode venner. Hvad hedder det? Du kører neutral neutral olie. Hvad med smør? Jamen, den har nok lidt en venstredrejning.
kommer vi faktisk kålen på sådan her. Når vi vender den første gang, så kommer vi en lille smule æbleeddike på. Og så er det, vi begynder at overveje, hvordan vi skal krydre den. Men nu skal den her faktisk bare stå lige så stille og få en stegeskov på den ene side, og så vender vi den om. Så kører det herovre. Så kører kartoflerne sgu. Nu er det, de faktisk skal gå hen og koge sådan, så man kan mushe dem en lille bitte smule. Men nu er det nogle kartofler, jeg ikke har prøvet at koge på før. Ja. Så det må vi prøve os frem til. Jeg kan jo ikke koge med helvede til. Det har Kalle selv sagt. Du skal slappe helt af. Du skal slappe fuldstændig fucking af. Ja, nej. Du bliver bare siddende under vasken. Helt musse fucking stille. Altså, nu skal vi grave kartofler op. Og vi har fået fat i Kalle, som har dyrket grøntsager siden han var 17. Har du dyrket kartofler siden du var 17? Ja, altid grøntsager. Nu står vi og graver i jorden her på rækkerne. Ingen skud på toppen, og forholdsvis mudret jord, og vi er i november måned, og vi får stadig nye danske kartofler op i jorden. Prøv lige at se så fint, ja. De er fuldstændig. Vi fik noget den anden aften, og vi vasker dem bare. Ja. De var simpelthen så flot. Ingen verdens ting er lige. Det er jo, når de får for meget brændt, så kan de ikke gå med til at gro. Nej. Så laver de dem der, men de fejler ingenting. Nej. De kan simpelthen... Vi tager den med. Ja. Og hvad er det for en sort? Jamen, det er Dita. Det er Dita. Ja. Det er Dita. Det er den bedste kartoffel. Og det er min der yndlingskartoffel. Det er også min. Det er den allerbedste, Nå. som jeg har avlet nu i 50 år. Ja. Og det er sådan, den er stor, og den er fast, og den kan, så den er virkelig kogefast. Når du, vi har jo også noget, der koger ud også. Ja. Men dem er, når du sætter dem over, så tager du bare til købmand. Og hvis du snart kommer ind og får de kaffe et sted, det er lige, når du kommer hjem, så er de færdige. De koger ikke ud. De koger ikke ud. Nej, de koger ikke ud. Nej, Og det er sgu en fordel. Og der smager ikke i. Du behøver slet ingen kød. Nej. Det der, det er nok. Vi skal faktisk kun lave mad med grøntsager i dag. Så ødelægger du ikke kartofler. Det er du ingen. Ej, se nu her. Det er nu bare simpelthen. Hvad er din yndlingsmåde at spise kartofler på, så? Det er kogt kartofler. Kogt? Ganske almindelig kogt kartofler. Det kan jeg leve over. Altid. Hver dag. Men det sjove er jo... Og så kan man arbejde. Ja, så kan man arbejde. Nu er jeg snart 80, og så jeg arbejder tit 15 timer om dagen. Jeg blev snart 80, du. Ej, jeg er 75. Hver dag. Kun på kartofler. Det er ikke engang en gang imellem, vi arbejder. Det er hver dag også. Ja, Kalle han arbejder for mig. Og så arbejder man 5 timer om dagen. 15. 15 timer. 15? Mellem 10 og 15 timer hver dag. 7 dage om ugen arbejder vi. Det er dejligt at komme op om morgenen, der er ved fritiden. Hold kæft, vi har hentet nye danske kartofler i november måned. Træk mig nu, bagløb. Ude i fuglekassen. Kæft, Gitte, hun var sød, mand. Hvad siger du? Hun var bare dejlig, hende Gitte der. Ja. Det er også derfor, at vi skal gøre hendes råvarer... de skal gøres til noget ærefuldt. Nu skal vi æde med. Der er bare kærlighed. Du kan mærke kærligheden i fingrene lige nu. Den strømmer. Gittes kærlighed strømmer. Simpelthen op i mine fingre. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide at mærke. Okay. Det her grønkål, det går hen og bliver sådan en lun salat, tror jeg, man kalder det. Åh, det er Roskilde. Så det vil sige, at de ryger direkte ned i nudelparabolen for fuld skrald. Halvdelen. Og det bliver gjort sammen med nogle dejlige krydderier. Og så blander vi så den anden halvdel fint hakket råt ned i. Igen, 2 forskellige smag af kål, 2 forskellige konsistenser af kål. Det lyder som noget fra 90'ernes, en kogebog fra 90'erne, men hvor med alting er, så hænger det faktisk meget godt sammen. Ind i mit smagshoved, om man vil. Hvor bliver det godt, det der. Nu vil jeg give det en lille smule eddike. Og har jeg saltet endnu? Nej, det har jeg ikke. For når man har noget med noget at gøre, der er så fyldt med vand, som kål er, hvis vi begynder at salte for meget, så forsvinder vandet for hurtigt fra kålens overflade. Og det er vi sådan set ikke interesseret i. Så inden vi sætter det i ovnen, så salter jeg en lille smule og giver det lidt karry.
Og så får det masser af smør lige inden. Og så gør vi ligesom en stor bøf, at så begynder vi at tage det smør med karry i lige så stille og hælde op over. Og det får også noget hvidløg. Det kan det også godt lide. Men nu har vi det her kål herovre, som vi var i gang med. Ja. Det er kålstokkene. Som udgangspunkt, så er det fuldstændig rigtigt, når folk siger, at det er lidt noget trådet stads. Så derfor så kan det tåle smadret hård varme, hvis det er, at man snitter det fint. Så det gør vi. Og så giver det den ekstreme kålcrunch. Ja, sådan. Nu snakker vi. Det her, det er det, vi vil have. Prøv lige at... Ej, mand. Jeg bliver helt vildt i varmen. Det er også bare smukt. Ja, det her... Eddermame smukt, mand. Jeg var i tår i øjnene. Og så kommer du smør på. Og nu kommer jeg lidt smør på. Og der skal man altså ikke være... Nej, der skal man ikke være kaj med den. Kom der et stykke noget sølvpapir? Du har sølvpapir med? Nej, det gør der ikke. Nej, det gør der ikke. Fedt. Simon, fuck, du er god. Vi er sgu ikke så fine på den her køkken, så vi kører lige på det her skærebræt også. Så får vi hvidløg hernede i smøret, og så er det bare, at vi skal have gang i det her projekt her. Og det, der jo sker, det er, at kålen den har åbnet sig lige så smule på grund af varmen, en lille smule på grund af varmen. Så nu alt det her brune smør, det løber hele vejen ned igennem kålen og blander sig med det vand og det damp, der kommer ud af kålen. Og det vil vi virkelig gerne have. Og så kommer vi lidt karry på. Fuck kød. Nej, fandme nej, men hurra for grøntsager. Sådan her, en lille smule karry på. En af de andre ting, som har det sindssygt godt med kål, det er muskatnød. Ja. Nu er der som regel tit og ofte i karryblanding, og den her karryblanding har jeg en lille smule muskatnød i. Kan I se, hvordan det lægger sig her? Bum, falderat siger jeg bare. Og så op med kålen, mor. Det dufter helt vildt godt. Hvad sagde du egentlig? Jeg sagde bare, det dufter helt vildt godt. Sådan der. Så er vi ved at have den stille og roligt klar til at gå ind i ovnen. Altså, nu har de stået og kogt i cirka 15 minutter i de her små stykker. Nu kan I se, nu begynder det at ligne noget. Nu begynder de sådan at vælte lidt fra hinanden. Men det er ikke sådan, at de meler, sådan som, altså ligesom når ens mormor koger kartofler. Altså, de er jo ikke melet på den her måde. De er jo stadig helt faste i kødet. Men jeg tror, jeg slukker dem nu. Min mormor kunne koge dem direkte til kartoffelmos. Ja, altså kartoffelmel, faktisk. I god skik, når man koger nye danske kartofler, så har vi jo det her opkog, bum. Så har vi omtrent 7-8 minutter på kog. Sluk af, lad dem trække færdigt i så lang tid, som de har kogt, og så skulle man have den perfekte kartoffel. Ja, fordi at man skal trække, altså man tager dem ikke... Altså man skal ikke koge dem færdige. Nej. De skal have lov til at trække færdigt, præcis, når det er nye danske spisekartofler. Ja. Og det er jo nye danske spisekartofler, det her. I november måned. Altså, jeg synes jo, det her er jo noget af det smukkeste i verden. Og så lovede jeg et lille trick. Og det var jo lige at vise jer, hvordan at man kan få det i ovnen, uden at det hele det brænder sammen. Bagepapir. Bum. Så tager jeg det, stopper det ned i hånden, bum, så er det væk. Nej. Men nu bliver det en lille smule mere medgørligt. Lidt ligesom stanjol. Men hvis man bruger stanjol nu til dags, så bliver det jo sat på hjul og stejle på alle mulige måder. Nu vil jeg lige hente lidt vand, og så kommer en lille bitte smule vand ved. For det gør også, at det ikke bare brænder fuldstændig af i smør og karry, men at vandet sådan ligesom kommer ind, og så bliver det langtidsbraseret. Og i takt med, at vandet koger af, og kålen afgiver sin vand, så sprøder bunden lige så stille op. Og så er det, at vi begynder at have noget, der er forhåbentlig Gittes magi værdigt. Ja. Så jeg henter lidt vand.
Ja, altså, jeg vil lige sige, det dufter fuldstændig vanvittigt ind i den her gamle... I den her gamle stald. Hallo? Ja, ej. Prøv at høre. Jeg bliver sindssyg. Er det for meget bare at ignorere? Men skal man ikke gøre det nogle gange for at få en eller anden form for opdragelse ind i hovedet på sådan nogle ting? Nå. Men nu er det klar til at blive sat Gider du lige? Ej, helt ærligt. Nå, jeg er helt... Helt ærligt, altså. Ej. Ej, hvor er det flot. Ja. Det var en lysesdag for Røde Kors. Jeg har ikke nogen salgskål for hende. Nej, men det er der. Alt kan bruges. Prøv, det er dig, der har lært mig det. Det snakkede vi også om for noget tid siden. Det er dig, der har lært mig at bruge alt muligt mærkeligt til noget godt. Så kommer der lidt af salt på. Og så har vi lidt vasar. Og faktisk ikke mere end det her. Olivenolie. Bum. Ovenpå der. Den bruger min far også, der nu olivenolie. Til hvad? Det ved jeg ikke. Han siger bare, at det er den bedste, der er. Det er den med guld på. Skål i sportskåler. Prøv at høre, nu har vi vores forstegte kål her. Og det ryger i ovnen på 155 grader. Heller lidt for lavt end lidt for højt. Men jeg vil skyde på, at den kan stå derinde i cirka 30 minutter. Og vi snakker altså om, at kålen skal være fuldstændig faldet fra hinanden og mør. Så har vi vores kartofler. Ja. Og nu er de sgu Donny Lonnie. Så nu skal næsten under vasken lige skoldes. Og det gør ikke noget, der er en lille smule vand tilbage i gryden. Over på komfuret, sørg for lortet er slukket. Smør ned i. Bum. En kubikmeter. Der er så mange gode olivenolier. Og olivenolier er en fucking videnskab. Og nu står det lige her og smelter. Og imens det smelter, så tager vi vores krydderiblanding her. Ned i en... Nu er det måske lige lidt stort, det her. Kunne man morte det i en stor stenmorter af svensk malmgranit, imens man omtvisteligt kvædede sine skandinaviske fædrelands skønne sange? Ja, det kunne man godt. Men det her, det kan også godt gøre det. Helt nallet konsistens lige nu, så det får faktisk en tur til. Og hvis det er, man synes, at man godt vil have det endnu finere, og det vil jeg faktisk gerne. Fordi det er heller ikke så fedt at sidde og hamre hele korianderfrø i hovedet. Så gør vi det til en krydderiolie. Og det gør jo altså, at tingene flyder lidt mere. Se, hvordan det har det her. Ja, det hjalp lidt. Det hjalp ikke meget. Men det hjalp en lille smule. 2 sekunder. I mangel på bedre, så kører jeg lige den her olie igennem en sigte. Og så får vi de her store korianderfrø fra. Jeg kan se, at det er blevet knust tilpas meget. Og alle de andre krydderier, vi kommer i, de er blevet smadret ud i olien. Det ville faktisk have været fedest at give dem en tur i en morter. Eller en rigtig krydderikværn. Men Vi adapter. vi adapter. Sådan. Så dufter det faktisk helt vildt godt af de her krydderier allerede. Og så er det, vi vender den lige så stille rundt her. Og nu gør det faktisk ikke noget, at de her kartofler bliver en lille smule smadret. Men heldigvis så har vi fat i den her kartoffelsort, som hedder Dita. Og som Kalle han sagde, så har de altså svært ved at koge ud. Og det gør også, at de har svært ved at smadre, selvom man giver dem en forholdsvis hårdhændet behandling hernede i. Ja, det er ret vildt, hvor du er hård ved kartoflerne. Ja, det er en hård kartoffel. Det er sygt. Det er sindssygt, det der. Ej, shit. Det var godt, hva'?
Tak Gitte og Kalle for Ditta. Så den her tid, vi giver ud nu med at stå og nulre lidt med at sørge for, at de ikke ligger klæbet fuldstændig sammen, men har en lille smule rum for sig selv, det er godt givet ud. Det her syn for mig er absolut lige så guddommeligt som alle mulige andre helt crazy gourmet oplevelser. Og når vi smager kartoflerne lidt senere, så tror jeg, I forstår fuldstændig, hvad jeg mener. Mm. Det håber jeg i hvert fald, I gør. Hvad er der forskel på skalotteløg og almindelig hvide sitavløg og rødløg og forårsløg og langløg? Det her, det er jo de lange løg i virkeligheden. Og vi snitter det forholdsvis fint. Og der er jo nogen, som partout her i vintermåneden skal lave en rå blomkålsalat med æbler og hasselnødder. Ja, det kan jeg simpelthen. Og der sidder man nogle gange med, hvis kålen ikke er i orden, så sidder man lidt og føler, at man er blevet virkelig uden samtykke fået lavet et overgreb. Cyklet i munden, ikke? Er cyklet i munden. Helt vildt sindssygt. Og så gør noget andet med den kål. En lille gulerod. Kommer vi også ned i vores kål? Det synes jeg ikke gør noget. Nu har vi efterhånden snart de ting, der skal bruges i vores grønkålsshow. Men det er jo noget, som tager lige præcis ikke så lang tid at lave. Her, der har vi vores fint snittede grønkålstokke. Ja, tak. Det er dem, der skal have længst tid, når vi går i gang med at fyre op i wokken. Og det skal gulerødderne også. Og som et sidste gokkenøden på vores kål, der skal vi have noget chili i. Grøn langkål og medisterpølse. Så har du mig lige, hvor du har mig. Så kan du få mig til at røve en pibebutik på alt. Har du nogensinde sagt den sætning før? Ja, det gjorde jeg i onsdags. Jeg var til judo med Thomas Eje. Så gik vi lige og overvejede det koncept. Thomas Eje, han er sjov. Prøv lige at komme herhen, drenge. Shit, det ser vildt ud. Det her. Det er mit hjerte. Det er vores hjerter til Gitte. Jeg håber, hun vil være stolt af os. Altså, jeg har selv været i en trafikulykke og været førtidspensioneret. Og det trives jeg virkelig dårligt med, og synes, det var sindssygt hårdt. Så jeg tænkte, det kræver virkelig, det er umenneskeligt hårdt. Og jeg kunne ikke kende mig selv i papirerne, når jeg læste, hvem er det, de har skrevet om, alle de her mennesker. Man har ny sagsbehandler, ny og dit og dat. Hele tiden tænkte jeg, hvem fanden er det? Det er jo ikke mig. Og så tænkte jeg jeg skal ud af det her. Og jeg skal lave et sted, hvor mennesker bliver elsket frem, i stedet for at holde nede. Og det er ikke, fordi systemet vil holde nede, men det er bare sådan, kasserne er. Og det gør man bedst, tror jeg, ved at vi går sammen, og at vi ser ting blive til noget. Altså få lov til at se liv blive. Så egentlig var det bare meningen, at det var en lille mark, og måske kunne der være 1 eller 2 mennesker, der fik et godt liv i løbet af et år. Og så havde jeg gjort det godt. Synes jeg, det var det, det var. Det var det, det handlede om. Men så kommer man til det her, og der kommer rigtig mange mennesker, og der er rigtig mange mennesker, der søger hertil. Og der er rigtig mange, der godt kan lide det, vi laver. Og jeg bestemte bare, jeg går simpelthen ikke på kompromis med noget som helst. Jeg vil ikke. Der er mange, der har sagt, jamen hvorfor får du ikke det der økologistempel? Så kan du sælge mange flere steder. Jamen jeg skal bare ikke have det stempel. Jeg skal bare selv bestemme. Og jeg er mere økologisk, end man behøver at være på det økologistempel. Men jeg skal bare ikke i de kasser. Jeg skal simpelthen ikke i de kasser. Der skal ikke være nogen bånd, der binder mig, og det skal ikke være... Altså, det skal bare være, hvad naturen siger, og hvad de mennesker, jeg har her på stedet, siger. Og vi er mange efterhånden. Og hver eneste dag, altså, jeg kan godt stå op, og der er en grund til, at man bliver førtidspensioneret. Jeg har selvfølgelig en krop, der ikke... Der ved, den findes. Altså, jeg har ondt
meget ondt, men jeg er glad. For 10 år siden, snart 13 år siden sgu, der fik jeg jo konstateret alle slags livsstilssygdomme med diabetes, dårlig nyre, dårlig lever, blodprop i hovedet, alle sådan nogle ting og sager. Og fik at vide, at hvis jeg ikke skruede på nogle ting og sager, så ville det nok ikke blive så godt. Og når du fortæller din historie uden at drage paralleller, så er der bare lidt af den samme. Der er lidt af sådan af de samme solstråler gennem skyerne. Mm. Fordi jeg kan ikke sidde stille. Og det, der var allervigtigst, det, der har gjort mig allermest rask, det har været mine venner. Mm. Og de mennesker, der har sagt, at uanset hvad, altså, så klarer vi den, så gør vi det. Mm. Og jeg sidder og kigger ned og arbejder med alle de her sindssyge råvarer, får jeg lov til at arbejde med hver dag. Altså, jeg får lov til at arbejde med det smukkeste fisk og skaldyr, med det smukkeste vildt, med de smukkeste animalske proteiner, med de smukkeste bælgfrugter, med ting, som bare rent filosofisk og æstetisk inde i mit hoved er det bedste, jeg kan tilbyde de mennesker, jeg elsker og holder af. Og stadigvæk så starter jeg hver morgen med at tage et ordentligt skud insulin, og så spise en håndfuld af det vildeste medicin i verden, ikke? Ja. Men et eller andet sted, der er ikke noget af det, jeg er sur på, eller der er ikke noget, jeg er træt af. Der er altså sådan en... Altså, der er en accept af det, ikke? Du har kendt mig hele vejen, ikke? Fra dengang det hele bimlede og bamlede til... Altså, jeg mødte Martin, fordi han var faldet ned i et hul, på grund af, at der var nogle mennesker, der havde været nogle rørhuller, ikke? Og så sagde jeg, prøv at høre, nu skal vi opleve noget sammen, så det kan noget andet, ikke? MJ er enkemand til en af vores bedste veninder. Mm. Og da Link døde, der lavede vi også bare den her. Vi står lige her. Altså, jeg tror, at... Jamen, jeg ved sgu ikke, hvad det er, altså, om jeg skal grine eller græde lige nu, fordi at jeg har det bare sådan, at der er nogle ting, som har samlet sig lige nu her, når vi sidder her i den her stue, efter at have gået rundt og gravet kartofler op med Kalle. Og den her historie, du fortæller, altså det her med, hvis vi prøver at bryde cirklerne alt for hårdt, og kun lave kasser, det er fandme svært at rulle fremad på en kasse. Ja. Der er en årsag til, at hjulet er rundt. Jamen, det er også det der, som jeg synes, du gør med grøntsagerne. Jeg kan forestille mig, at der går nogle mennesker rundt herude, som... Jamen, de kan ikke være inde i de kasser, men hvis man finder et sted, hvor de kan blomstre, så blomstrer de meget mere, end de nogensinde ville kunne inde i kasserne, ikke? Der er mange mennesker her, som aldrig ville komme nogen steder, hvis ikke de kom her. Jeg har ikke et kæmpestort netværk. Jeg er ikke så privilegeret at have sådan et hold, som I har. Fordi jeg passer ikke ind i flokken. Men jeg har alle de her mennesker. Og jeg står glad op. Og jeg går glad i seng. Nu har du 3 til, hvis du vil. Altså, det er dejligt. Nu har du 3 til, det lover jeg dig. Vi er mega stolte af, at du har lyst til at være med i Oraklet. Skal vi hjem og lave nogle grøntsager? Ja, vi skal hjem og lave grøntsager. Okay. Nu har vi jazzet os igennem ormehullet og sprunget i tid og rum, og der er gået lige lidt over 20 minutter med kartoflerne i ovnen. Så skal vi lige kigge til dem. Ovnen fyldt med damp. Jo, tak. Det lyder som om, der er noget, der steger herinde. Og det tror jeg, hvis nok det gør. Prøv lige at se her. Det her, det er det, som vi kommer til at gå lidt efter. Det er, at vi skal have sådan lidt sprød overflade. Men de mangler altså lidt endnu. Så vi tager lige dem, der har den blanke overflade opad, dem vender vi sådan lidt rundt. Og hey, Gitte og Kalle har lagt så meget kærlighed i de her kartofler. Så vær lidt nøjsom her.
Men altså, det som vi egentlig skal ende ud med, vi skal lige vise dig her, MJ. Ja. Det er, at vi godt vil have sådan en der skorp. Yes. Og det er altså de her krydderier. Og nu begynder de her varme krydderier, vi har kommet på, de begynder at dufte helt magisk. Og gud, hvor er kartofler, der har stået varmt fedt inde i ovnen med 210 grader fucking varme for fingrene. Men min tålmodighed, den gik ikke til nøjsomheden. Men det er stadig nøjsomt. Man må lide for skønheden. Sådan er det, når man spiller husk med skoldhede kartofler. Og Johnny Madsen. Nu er det ikke fordi, at jeg skal ride grøntsagsmaren, som hun hedder, rigtig hårdt. Men jeg har lavet en vegansk dip. Den ser sådan her ud. Og I kan se, hvis vi lige... Altså, den er ikke sindssygt fast som en mayo. Og den er lavet på vandet fra kikærter. Det, som der hedder aquafaba. Og så er den lavet ellers fuldstændig som en mayonnaise. Med en lille smule sennep, en lille smule eddike og en lille smule neutral olie. Nå, den er her! Du er her, dit svin. Vi har fucking Onkel Johns hot sauce lavet på Hancock Sportscola. Og min onkel John, han er en kærlighedsfuld stodder i hele verden. Og han er konditor, altså en pølsemand. Og så er han noget af det bedste, jeg ved. Og han laver altså nogle fuldstændig vanvittige saucer. Nu synes jeg lige, vi skal smage den her. Og det var lige præcis det, jeg gerne vil have. Den er ikke for stærk, men den indeholder en masse sødme. Jeg kan godt tage din skide. Ved du det? Mm. Er den hot? Godt. Så nu har vi ingredienserne, vi vil have i. Vi har vores veganske grunddip, så har vi vores også veganske Shit, den er god, den der. hot sauce med sportscola. Så har vi en skål, og så synes jeg faktisk, vi skal have lidt hvidløg i. Sådan der. Nu har vi revet det, og det må gerne være en lille smule fint. Så vi chopper det lige en gang. Bum. Op i skål. Så jazzer vi lige noget vegansk mayo i her. Og så får den noget af Onkel Johns sportscola hot sauce. Og det skal være så, man kan mærke, man lever. Jeg gider ikke det der pis, hvor man bare sidder og tænker, hvad det smager af? Er det hesteyngel? Er det haletusser? Er det flagermusknæ? Nej. Den skal lige op og kilde på det der fuldstændig sindssygt erotiske sted mellem digekirtlen og armhulen. Og så får den også en lille smule kaj. Når man får fantomsmerter i den afkortede forhud, så ved man... At man skal til at skifte ben. Så skal man skifte blæ igen. Så skal man skifte blæ. Ej, du er jo en dibe, du mand. Det er jeg. Jeg kan godt lide en god dip. Dipse. Hallo? Dipse! Gentag, det skal jeg ikke. Så er det gået 8 minutter. Ja, så er klokken blevet mange, og det er blevet tid til radioavis. Den skal have noget salt. Og den skal med mig også have noget med hot sauce. Og den skal have en lille smule eddike. Nu kan jeg altså snart ikke vente med de kål der. Hvor er det optur, det her. Er vi de første, der har lavet en... Hvis det skal være helt trendy, en vegansk sportscola dip. Jeg er sådan set ligeglad, hvad den er. Den smager fucking nice. Nå. Julen Lad os lige kigge til vores kartofler herinde. Jeg sætter
Ja. Øj, hvor er det varmt. Ej, hvor er det varmt. Ej, det er varmt. Det passer lige med, at det kan få lidt mere ind i ovnen, den her. Vi kan lige lune den her op samtidig med. Bum. Vi vil jo gerne have varm mad, ikke? Og apropos varm, så skal vi i gang med at varme den her op. Nu skal vi til at lave vores grønkål. Og vi skal have olie i wokken. Nej. Den vil bare ikke være med os i dag, den her. Neutral. Svensker eller schweizerolie, kald det, hvad I vil. Vores grønkålstokke og vores gulerødder, dem skal vi i først, for det er dem, der skal have længst tid. Så kommer vi vores skalotløg, vores hvidløg og vores chili i, samtidig med, at vi kommer vores ene halvdel af kål i. Okay, så det er stilk. Det er stilkene, det her. Smoking hot. Det skal have lidt smag af et eller andet. Nu har det jo bare det rene flavor. Så får den vores hvidløg og vores skalotløg. Og nu begynder der at dufte godt. Nu kan det noget. Så det vi egentlig skal være allermest opmærksom på her, det er, at de finsnittede ting med løg, de ikke begynder at brænde på, for løgene indeholder jo, som vi altid snakker om, de er jo søde og indeholder en lille smule sukker, som gør, at de kan brænde rigtig meget på. Og lige grønkål er lidt ligesom spinat, at man synes, det fylder pisse meget. Og lige pludselig så fylder det ikke en skid. Men vi vender lige lidt forsigtigt her til at starte med. Har du det godt? Jeg har det nu godt. Har du godt? Jeg har det helt sygt. Jeg elsker, at vi har været ude og plukke det der ægte i dag. Altså. Ja. Så får det lige et lille bitte squeeze water. Ja, hvad så? Så er tiden gået. Ja. Nu får det lige lov til at stå og stege og koge lidt ind. Men vi skal være over det. Det er vi nødt til, så det ikke brænder på. Men tiden er gået for kartoflerne, så det kan vi jo lige kigge på. Okay. Vi begynder at nærme os noget, som vi kan være bekendt her. De her kartofler, de er ved at være voldsprøde, og det er det, vi sigtede efter. Så kommer vi frisk kål på. Så kører vi kål nummer 3. Bum. Vil man i et dameblad måske kalde det en varm kålsalat? Jo. Det er måske ikke helt forkert. Det må man heller ikke mere. Det må man heller ikke mere. Men det skal have lidt salt. Og som det sidste trip, så får den lidt eddike. Så for at holde den helt dødsnordisk. Og real. Æbleeddike. Det smager meget, det her, der skal i. Okay, der skal ikke super meget af det i. Ej, har du lige smidt det der chili ned endnu? Ja. Fuck, hvor godt, mand. Hvorfor? Skulle jeg ikke gøre det, eller hvad? Jo, jeg har lige taget en mere, og det er bare... Jeg er virkelig chili, mand. Så hvis vi er at være klar til at spise. Ej. Nå, drengen. Nu skal vi have noget mad. Spis ild. Vinfri sild. Okay, så er der vores dita-kartofler, som er blevet forkogt, og så er de blevet bagt i ovnen med smør og en masse varme krydderier. Bukkehornsfrø, koriander, oreganofrø. Og så er der vores grønkål derovre, som er blevet vokstegt med grønkålstokke, gulerødder,
og skalotler og hvidløg og masser af chili. Og så er der her vores Urne. Ej, nej, jeg havde glemt den der. Vores bagte skive. Vores bagte hvidkålsbøf. Fuck mig, Her. det kan ikke passe, vi skal spise det lige med. Og så er der vores hjemmelavede dip med Onkel Johns sportscola hot sauce. Og jeg tænkte, at I bare skal gå i gang med at tage. Så henter jeg lige noget, vi kan skære den der med. Jeg laver en anretning til MJ-stål. Det er en pissegod idé. Det er nemlig pissefedt, det her, MJ. Jeg starter med kartoflerne. Ja, tak. Hvad var det kartoffelmanden hed, Simon? Kalle? Kalle? Ja. Kalle kålkartofler. Skal jeg ikke lige skære et stykke af den her? Jo. Slagkage her. MF her. Ej. Og det her kål, det er altså fuldstændig smørskære i. MJ. Og du er sulten, er du? Jeg kan se det på dig. Ja. Værsgo. Ja. Godt. Så er det jo bare lige at fyre op. Ej, vi skal det er måske en af de bedste orakler, vi nogensinde har lavet. Det føles sådan lige nu. Jeg har haft en magisk dag. Jeg har mødt oraklet i dag. Vi har mødt det. Ja, vi har mødt oraklet i dag. Altså, jeg skal simpelthen... vi mangler lige den her. Den her cocktail. Det her, det er syltede grønne tomater fra sensommeren, som stod inde i mine svigerforældres drivhus, og de var, som de sagde, blevet overmandet af tomater, de ikke kunne nå at plukke. Så derfor så fik jeg lov til at plukke en masse grønne tomater og sylte dem. Og de er syltet i en eddike og sukker og saltag med en masse kanel og en masse sort peber og en lille bitte smule kardemomme. Og de er stadig crunchy, og så smager de bare af sommer. Helt vildt. Og de passer rigtig, rigtig godt til alt det her. Hvad hedder det? Sluk kameraet, fordi at nu skal vi spise. Skal vi ikke lige se, hvad det smager? Okay, hvad? Ja, jeg vil gerne lige se det, så Nej, sluk. Jeg kan ikke. Det bliver for vildt nu. Nej, det skal jeg. Du må godt Hvis du ikke tør at se det, så må du gerne slukke nu, fordi nu bliver det helt vildt. Nu kommer den her sovs, kommer jeg også over på kartoflen. Nu bliver det helt vildt over. Nu kommer du ud over det hele. Nu tager jeg lige og starter med at smage Gittes hvidkål. Det er fordi Martin ikke kan styre... du kan ikke styre, når du får de der kartofler, den der dressing der. Nej. Nu smager jeg lige vores bagte karrikål. Jeg bliver nødt til at se, at du smager det der snegl. Jeg elsker det der udtryk. Det Jeg skal bare se sneglen smage det der bagte kål. Man kan se det i dine øjne. Med vores sportscola-dressing på. Nå, der er chilien. Ej, hvor er det sygt. MD, nu skal du fuck det kamera af. Ej, hvor er det sygt. Velbekomme, siger jeg bare. Ja, selv så. Skål, venner. What? Er du ved mig, svar?